Mit navn er Jesper Mumme, og jeg går på Roskilde Teknisk Skole. Jeg går ud på praktikcenteret på Roskilde Teknisk Skole. Jeg deltager i DM Skills, og jeg stiller op i mediegrafiker. Det fedeste ved mit fag vil helt klart være, at jeg kan få lov til at udtrykke mig kreativt, og få lov til at hjælpe andre med at udtrykke sig kreativt med de grafiske elementer. Vi er jo nogle mennesker fra de forskellige skoler, der er blevet udvalgt til at dyste i mediegrafiker, og jeg glæder mig til at se, hvordan jeg kan placere mig sammen med de andre skoler.